Hej alle sammen. I dag spiller vi Brainrot Clicker. Lad os blive god. Vi skal blive så gode. Trallallero, trallalla. Den der er på skærmen, den hedder trallallero, trallalla. Hvad er det her? Bombardilo krokodil. Jeg skal ikke, hvad det her er. Nej, nu skal vi høre en reklame. Nå, det kommer lige en reklame. Den tager kun 5 sekunder. Wow, vi fik krokodil. Synes jeg kan over det. Mr. Clicker. Hvad er det? Mr. Clicker. Mr. Clicker. Mr. Clicker. Mr. Clicker. Mr. Clicker. Mr. Clicker. Bombardiro crocodilo. Nu er vi på 2.000. Som I kan se, så er vi oppe på 1.000. 4.000 allerede. Er det ikke meget hurtigere? Vi har ikke engang... Trallallero, trallalla farm. Vi er mega gode. Bombardilo krokodil. Bombardiro Crocodilo. Og vi har allerede købt den der 35 gange, guys. Bombardiro crocodilo. Og vi har købt Master Clicker 39 gange. Tung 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 sahur. Okay, vi er sahur. Tung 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 Og vi tung får tung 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 sahur. 2.000 gange. Nu er vi oppe på meget. Wow, hvad skete der lige der? King Clicker. Wow! King Clicker er god. Nu kan I se, vi er oppe på 900.000 og 1 million. Burrito bondito. Monrito bandito. Bondito? Hører I det? Hvis I ikke hørte det, så kan jeg godt sige det igen. Nej. Bondito? Oi oi oi. Oh burrito bondito. Oj, bondito? Oi oi oi. Oh burrito bondito. Hvad er det her? Hvad er det her brainrot et eller andet? Okay, nu får vi meget hver sekund. Oi oi oi. Oh burrito bondito. Se, vi er oppe om 1 million snart. Det går meget hurtigt. Nu er vi oppe på 1 million. 2 million. 3 million. Hold i kæft. Liri la rila. Elefante nel deserto che cammina quella. Liri la rila. Elefante nel deserto che cammina quella. Liri la rila. Elefante nel deserto che cammina Vi er på 4 millioner, som I kan se. 5 millioner. 6 millioner. 7 millioner. Nu går vi ned igen. Nu går vi op igen. Elefante nel deserto che cammina quella. Please like og subscribe. Ja, Det please hjælper os meget. La rila. Det var chattet. Det hjælper os meget med at komme op. Så please like and subscribe. Elefante nel deserto che cammina quella. Bombombini gusini. Bum bum lorte kusini. Bombombini gusini.
Du har købt den her 100 gange. Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, badabim. Jeg tror ikke, din iPad kan tåle det her. Det ved jeg. Det er en af vores første videoer. Så vi spiller lige Brainrot. Ja, vi har lavet... Det her, det er vores nummer 5. video, vi har lavet. Vi har aldrig rigtig lavet flere. Men det var først i dag, vi fik vores kanal, så... Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, lodabim. Og nu er der en reklame igen. Meget snart. Var der gået 10 minutter? Baloni lulilolli, capibarello cocossini. Baloni lulilolli, capibarello cocossini. Fanden! Babo? Vi skal også lave babush. Nej, det kan vi ikke, fordi vi må ikke kaste ned på jorden. Babush, gugagulas. Fanta! Capu, Cappuccino assassino! Hold din kæft. Assassini cappuccini. Oh my god. Capu, cappuccino assassino. Assassini cappuccini. Jeg har købt den her 500.000 gange. Nu er det altså nok. Capu, cappuccino assassino. Assassini cappuccini. Okay guys, vi er snart ved at være færdige med videoen. Så nyd den. 2 minutter. Om 2 minutter er vi færdige med vores video. Så nyd den. Capu, cappuccino assassino. Assassini cappuccini. Min arm gør ondt at klikke så meget. Capu, cappuccino assassino. Assassini cappuccini. Vi er chimpanzini nu. Kig, vi er i Chimpanzini Bananini. Det tror jeg, der er enden af videoen, så. Jeps, det er det. Farvel, guys.